Virker den? Hallo? Prøv lidt. Jeg ved det godt. Jeg venter lige lidt, så skal jeg, så kommer jeg bagefter. Hej så alle sammen, det er Harmon her, og i dag skal jeg spille Sly Cooper 2, Band of Thieves. Og nu ser vi, om det her det fungerer i hvert fald. Men nu her, ja, nu starter jeg lige forfra. Og så må jeg håbe, at der ikke sker et eller andet ged i den. Breaker Alpha Foxtrot. Wizard her. Kan du høre mig, Sitting Dog? Peking Dog her. Du går klart igennem, Blizzard. Nice, Sly. Jeg er Wizard, og du er Sitting Dog. Jeg hører dig tydeligt, Lizard. Nej, jeg er... Glem det. Du tager det ikke alvorligt. Nope. Nope, det gør jeg ikke. Lidt lige hør nu her. Jeg er klar over, at det er din første gang i marken, men du må altså slappe lidt af. Hvis vi skal have fat i de clockwork-dele, skal du være op på duberne. Så hvad er din status på almindelig dansk? Altså, jeg er i kælderen nu, og jeg er ret sikker på, at jeg kan trække nye ledninger til service-elevatoren, hvis du kan give den strøm fra sikringsstationen. Hold ud, min ven. Det tager måske lidt tid, men jeg skal nok finde en måde at få dig derop på. Ja. Og det vil jeg gøre sådan her. Mahihu! Down chick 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 down. Okay, jeg har splejset ledningen. Au! Vent lidt. Au! Det var sjovt. Bendy! The brain! Eller, ja. Okay. Lad mig okay, tage ja, bla. Projektøren er slukket. Kom ud, skynd dig, mand. Skynd dig, mand. Jeg arbejder nu på sikkerhedsport. Run. Sådan, der er klar bane. Tak skal du have, Marker. Godt gået, når man tænker på, at det var din første gang. Operationen er langt fra slut. Yes, nu, yes. Da laserne og projektøren er slukket, skulle Murray være på vej til jeres mødested. Jeg bliver her ved computeren, så du kan fortsætte. Okay. Go. Ja, han er der. I love my money. This game is a pain. Shut up, lullaby. Okay. Det er faktisk mærkeligt, at det ikke gør mig. Det må være døde eller sådan noget. Nå, men lad mig fortælle jer omkring det her spil her. Sly, det er jo et af mine favoritspil, og jeg vil mene, at det her det er en af de bedste spil, der findes i hele verden. Der er intet, der er bedre end det her, synes jeg. Fordi det har det hele. Der er både det der strategispil, og det har både sådan opgraderingsting, man kan have, og der er det hele faktisk. Der er også noget, der, man kan også spille med forskellige spillere med hvem med ham her kun. Og ja, det er også en meget holdbar spil, vil jeg mene. Så at, og i anledning af, at til PlayStation 3, der kommer sådan en Sly Collection. I anledning af den, så vil jeg gerne spille den, så ifølge mine oplysninger, den 4'en den kommer snart. Clockwork-delene deroppe. 4'eren, jeg ved ikke, hvornår den kommer, men det er blevet sådan lavet nogle rygter om, at den vil komme. Og at det er blevet bekræftet, at den vil komme, men det er ikke sådan helt præcis, hvornår man ved, hvornår den kommer. Intet problem. Jeg går bare udenom. Så vidt jeg husker, skal du hoppe og trykke på cirkelknappen for at løbe langs rebene. Okay. Fordi de her penge her, dem skal man bruge til at... Når jeg køber nogle forskellige ting til Sly og Bentley og Murray, så kommer lige om lidt. Og det kan man købe som nogle forskellige effekter. Og det kan... Eller forskellige angreb, ikke effekter. Og dem kan man så bruge i kampen mod de onde fjender. Prøv at komme videre uden ham.
Bam! Musklerne. Murray. Vær hilset, borger. Jeg håber ikke, du blev forstyrret af mit meteoropiske entré. Nej, Murray. Jeg holdt mig i sikker afstand. Godt, godt. Tordenfloppet kender hverken til ven eller fjende, kun ødelæggelse. Ødelæggelse. Jeg kan lide den der, de der stemmer der. Det er virkelig genialt. Naturligvis, det er ingenting. Hvis man skulle give en karakter på, Mika. Men hvis man skulle give en karakter på, Mika, så ville jeg mene, at vi skulle have 100 ud af 10. Eller sådan noget, fordi det er det virkelig genialt spil. Ja, bare. Der står en anden forhindring i vejen for dig. Frygt ikke. Jeg vil bøje den som sandheden. Sandheden kan bøje som bare. Den tror jeg ikke, han kunne. Godt arbejde, Murray. Du er lige i zonen. Nå. Det lille reb kan ikke klare mit enorme lame. Gå du videre og lås dørene op indefra. Jeg venter her i forhallen og hjælper dig med at bære clockwork-delene ud. Nå, men jeg spiller bare ind til den her første bane, så er det færdigt. Run. Jeg forstår det ikke, Sly. Clockwork-delen skulle være her. Det er helt forkert. Vi må stoppe den operation med det samme! Busted! Det der, Cooper! Politiassistent Fox, som er altid smuk og uforudsigelig. Ja. Hvorimod I forbrydere er så forudsigelige. I vender altid tilbage til årstedet. Forbryder? Jeg har ikke stjålet noget. Endnu. Endnu? Så det har du ikke. Hvem var det så, der brød ind i aftes og stak af med alle clockwork-delene? Du har motivet. What? Er der nogen, der allerede har stjålet delene? Det har jeg aldrig. Jeg kan se, at det er en mission, der er lidt sjov. Den måde, tyven er kommet ind på, og de sårede vagter, tyder på, det er Clawbanden, der har gjort det. Clawbanden? Betjent Nela, jeg har givet dig lov til at være med på denne vagt. Clawbanden? Jeg støtter Contessa en tjeneste. Jeg har ærligt talt ikke brug for din hjælp. Ah, det tror jeg nu nok. Se på kendsgerningerne. Kendsgerninger? Sly Cooper er lige her. Jeg har fanget ham på færre skærning. Læg mærke til baggrunden her. Læg mærke til der. Hej, hej. Farvel. Sly Cooper, efter ham. Så farvel. Hey, kom tilbage, din fritte. Det er som en fritte, men virkelig en sejt i en vaske. Det kan ikke møde, jeg er evighed. Hold nok til det der. Hey. Vi ved altså, at den her, det er din guldmine for at kunne finde. Hvad? Stop tyven! Stans! Nej, det er godt. Slut for noget. Stop tyven! Det er en del af planen. Nej, men det er nu, det bliver sjovt. Er det nu, det bliver sjovt? Stop! Ja, det er det. Ja, det kan jo hjælpe mig med at beskytte mig. Det kan hjælpe mig med at beskytte mig. Det er ikke det. Det er en del. Ja, men du kan ikke løbe i al evighed. Ja, jo. Hvad om det? Kom tilbage, din fritte. Du kan ikke løbe i al evighed. Au. Stop tyven! Stop! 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 Stop
Hvad er det, du har penge? Det er ved at blive lidt for varmt. I tager op og starter vognen, så holder jeg kommet lige til med selskab. I ryger alle sammen i fængsel. Hent mig på mødestedet. Hey, kom tilbage, din fritte! Du kan ikke løbe i al evighed! Wow, der var mange. Ah! Okay, dårligt. Stop tyven! Stance! La la la. Come here. Ow! Jeg kommer nok til at snakke med nogle andre, og I skal via Skype, og så kan bare en person snakke med mig. Så kan I selv aftale tid på det tidspunkt. Jeg er på vej imod din position. Hop ind hurtigt, så vi kan komme væk. Stop tyven! Jeg skal nok finde dig, Cooper! Damn, altså. Carmelita er bare sur som altid. Hun er egentlig ret sød, når hun er sur. Og denne betjent Nila, var hendes henvisning til klorbanden bare en fortalelse eller et bevidst spor? Lige meget hvad, så er det det eneste spor, vi har til de forsvundne clockwork-dele. Clockwork. Han var grøn af misundelse over Cooper-klagens ry som tyve. Er det upassende at henvise til ham som et monster? Nej, overhovedet ikke. Helt ærligt, hvem holder sig i live i århundrede udelukkende med den intention at udrydde en rivaliserende familie? Jeg kan nemt gøre det. Mm. Forestil dig det had, der fyldte ham, da han først besluttede sig for at erstatte sin dødelige krop med en sjælløs maskine. Og det lykkedes for ham. Clockwork lever endnu. Han fik fat i mine forældre, og jeg endte på et børnehjem. Det var der, jeg mødte mine venner. Bentley, hjernen bag vores udstyr, og Murray, musklerne. De viste sig, at de var nok familie for mig. For 2 år siden troede jeg, det var slut. Hvor naivt at tro, at jeg kunne stoppe den form for had så lidt. Og nu er han tilbage. Godt nok i småstykker, men truslen er reel. Er klovbanden overhovedet klar over, hvad de har stjålet? Ja. Jeg ved ikke, hvad fremtiden bringer. Men det skal ikke blive en gentagelse af fortiden. Dum, dum, dum. Slide 2, Band of Thieves. Okay, så begynder vi først den her episode. Men jeg vil først lige snakke med omkring, at... Hvad det var? Nå ja, det var, at jeg kommer ikke til at spille hele episode 1, fordi at det er langt. Så jeg spiller bare i nogle missioner, og så venter vi. Så venter jeg til næste gang. For at få fat i varerne, måtte jeg gøre klovbandens lokale operatør, Dimitri, et par tjenester. Dimitri er en form for undergrundskendis, der færdes lige så meget hjemme i de fine kunstkredse, som han gør i den skyggefulde baggårdskriminalitet. Engang var han en lidenskabelig ung kunststuderende, der arbejdede hårdt for at udvikle sin egen visionære stil. Men desværre var kunstverdenen ikke helt parat til hans kinetiske æstetik. Så han gav dem det, de ville have, og begyndte at forfalske gamle mesterværker. Det var hans måde at straffe dem med dårlig smag. Nu har Dimitri en natklub på vestsiden. Jeg kan lide, der den dundrende musik, de farverige lysshows og en antydning af farer lurer i de smarte unge stamgæster fra nær og fjern. Og det er her, skjult et eller andet sted, at vi vil finde styrefjerne til Clockwork.
I can have money. Hvad Dimitri har planlagt at gøre med Clockwork-delen, ved jeg ikke. Men planerne stopper i aften. Slap Cooper and gang in det sorte chateau. Eller chateau. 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 Nå, det ved jeg ikke. Jeg synes, musikken, den giver den der fede stemning også. Altså. Det er der. Det hemmelige hus. Okay, lad os lige starte med at få fifnet her. Okay, her er nogle forskellige ting, vi kan få. Nu har vi så ikke så mange penge, men dem skal vi så lige koncentrere os om bagefter. Det siger der Bentley. Det bliver en sand fornøjelse at røve den natklub. Jeg giver dig ret, men før vi slår til indenfor, skal vi lave lidt af rekognoscering. Hvad har du tænkt dig? Jeg har installeret denne særlige antenne på det sikrede hus, som skal hjælpe på vores første job, når vi hacker ind på Dimitris satellitter. Koordinaterne på jobstartsmarkeringen er uploadet til din binoculum. Oh my god, derhen, det er en grammatikfejl. Der er ikke mellemrum mellem din og binoculum. Jeg er på vej. Okay, så starter vi vores første mission. Okay, læg mærke til det her, hvad jeg gør nu. Prøv at lægge mærke til Slys hat bagefter. Så han skal skidt væk. Eller, væk. Hvordan skal jeg gøre det? Det var lige en bug, der jeg fandt. Til at starte med skal du op i toppen af tårnet der. Her skal du repositionere parabolen, så den peger mod antennen på det sikrede hus. Hvis du vil klatre op på noget, skal du hoppe og trykke på cirkeltasten for at gribe fast. Prøv at klatre op af det rør der. Godt. Hop og tryk på cirkeltasten for at klatre op af rørene. Jeg er i gang. Go, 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 go. Bam, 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 bam. Jeg har projiceret nogle holografiske markører tæt på indtakken med genstande som denne parabol. Når du er tæt på markørene, skal du trykke på cirkeltasten for at bruge genstanden. Ja, det ved jeg godt. Okay. Den første er i position. Jeg har uploadet det næste retningspunkt i din billedmaske. Husk, klik på L3-tasten for at finde dit næste mål. Ja, prøv at vel. Okay, det er ikke så godt der. Jeg kunne godt. Ah, shit. Run. Det er ikke rigtig tyvagtigt, det her. Hvor er den henne? Der! Jeg kan lige kode det her. Grøn, rød, grøn, rød. Sin kode. Okay, så er der kun én tilbage. Ved at aktivere din billedmaske, tryk på L3-tasten, kan du finde det sidste parabolretningspunkt. Husk på, udsigten er altid bedre for at tage. Slej, du kan holde R1-tasten nede, samtidig med at du går for at begynde at løbe hurtigt. Men det er sikkert, at denne vil med sikkerhed lyde højt nok til at advare vagterne i nærhed. Tusind bedste ven, det er tænkt. Oh my god! Matrix! Din her kodesystem. Arbejde, Sly. Jeg er allerede i gang med at downloade fra Dimitris mainframe. Alt sammen på en enkelt nat. Så hvor skal vi så hen? Dit næste job er at bryde ind i natklubben og tage nogle rekognosceringsfotos af styrefirene til Clockwork. For at komme indenfor, skal du snige dig igennem en gammel vinkælder under byen. Okay, jeg går mod kælderen. Okay så. Operation indbrud begynder nu. Go, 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 go. Woohoo!
godt at se dig, min ven. Jeg formoder, at rotterne var på vagt i vinkælderen. Bentley mente, du måske fik brug for hjælp til at ordne dem. Det lyder sjovt. Du og jeg, ryg mod ryg. Totalt i undertal kæmper mod umulige odds. Det er perfekt. Der er kun to. Okay, Marker. Lad os komme i gang. Okay, lige pludselig var det 2 minutter. 5 eller sådan noget. Dig, Det er vi alle sammen. Og der er de også en udmine der. Lad mig sænke træmmerne for dig. Vær så god. Du skal dobbelt hoppe for at komme over denne her. Brug X-tasten til at hoppe. Når du er i luften, skal du trykke igen for at holde dig i luften. Jeg går lige, at han ikke lige kastet den der. Se ud til, at du er alene fra nu af. Det er jeg vant til. Tak for hjælpen. Så lidt, makker. Ja, det ved jeg godt. Okay, vi skal lige have masser af penge her. Jeg er din gudmine, som gerne vil have penge. Jeg ville ønske, det var så let at finde penge i den virkelige verden. Bare smadre ting, og så kom der penge ud af dem. Så burde man lave en lille opfindelse. Sådan. Run. Sly, for at komme forbi laserne, skal du kravle under bordet der. For at gøre det, gå hen nær bordet og tryk på cirkelknappen. Så er det så godt, man laver ved det. Og vagterne med lygterne er for seje til at bekæmpe i nærkamp. Kravl under bordene for at snige dig rundt om ham. Læg mærke til derovre. Der kan man se, at der kommer sådan en lydting. Den skal man passe på. Fordi hvis man løber der, imens den er tændt, så så bliver man opdaget. Prøv at høre. Denne luftkanal fører ind i Dimitris Snapklub. Tryk på cirkeltasten for at kravle ind. Du skal først have neutraliseret vagten der for at få lukket for læserne. Trykkant også sidst. Snig dig op bag ved ham og tryk på trekanttasten for at banke ham op i luften. Derefter firkanttasten til at gøre ham færdig. Fik du det? Trekanttasten og så firkanttasten. Se, det er bare mega prøvendigt. Altså, det er næsten umuligt tekst, det her. Altså, det siger jo, hvad man skal gøre. Men alligevel, så skal man stadig tænke, at man kan stadig godt dø i det her spil. Altså, det er ikke så let, som man tror, det er. Dette stiangreb virker kun på vagter, der ikke har set dig. Oh. Vent til gutten vender ryggen til, og giv ham så! Ryggen til. Giv ham så! Damn! Okay. Okay. Jeg skal nok lade være med at prøve noget tid. Fordi det kommer til at tage noget tid der. Hvis du kommer op og slås med de her rotter, så virker svinangrebet ikke. Det er jo udelukkende til sig. Sådan så. Au. Pwned. Efter vinklen at bedømme, må den føre ned.
Yeah, whatever. Jackpot! Hjertet i Dimitris organisation. Gå mod vinduerne der og tag nogle rekognosceringsfotos. Tryk på R3-tasten, du ved, klik på højre analogpin, for at få dit binoculum frem. Den har allerede et spionkamera. Ja, nu kan jeg så ikke tage billedet. Slej, brug den højre analogpin til at zoome ind og ud på målet. Jeg snakker hele tiden. Hvad er din kæft? Tryk på R1-tasten for at tage billedet, når målet er i fokus. Ah, sådan der. Der er vores mål. Dimitri. Professionel flanør og international falskner. Og en Alphonse. Hvad står der? Hvad står der? Attention, please do not blow up generator. Det ser ud til, at generatoren forsyner sikkerhedssystemerne hernede. Genialt! Dimitri bruger Clockwork-styrefjerne som trykplader. Med den sjældne legering bliver de aldrig slidt ned. Falske penge non-stop. Oh yeah. Det skulle være det, Sly. Tag tilbage til det sikrede hus, så vi kan bruge en angrebsplan sammen. Jobstand. Okay, nu kommer den endelige mission, vi skal køre igennem nu. Disse rekognosceringsfotos er en slem påmindelse om, hvad den moderne tyv er oppe imod. Projektører. Flere patruljer. Summen af det hele umuliggør et direkte angreb. Jeg får brug for nogle flere efterretninger for at løse det her. Ombyt først dette medhørsmaleri med det, Dimitri har på sit kontor. Når det er på plads, skulle vi kunne høre, hvad han siger. For det andet, ser du chefen, skyg ham. Vi kan muligvis finde ud af noget ved at studere hans bevægelser. Når først vi forstår, hvordan det hele hænger sammen, er styrefjerne til Clockwork så godt som vores. Oh yeah. Okay, lad os lige tage tilbage til FIFNet. Og så ser vi, om man kan købe noget. Nej, okay. Men lige inden jeg går i gang med det. Du kan få din binoculum frem ved at trykke på R3-tasten. Du ved, den højre analoge pin, der justerer kameraet. Klik på den for at se gennem din kigger. De er gode til, når du skal finde de nye jobstartpunkter, som jeg har placeret rundt omkring i byen. Og det gør det muligt at læse jobtitlerne. Okay, men lige inden jeg har gået i gang med den mission der, så skal jeg lige vise jer noget. Nu ser vi dem et kvinde. Der! Okay. Nu ved jeg ikke, om du kan høre det, men her... Der er sådan en flaske her, ikke? Og de forskellige... Fascinerende! Den besked, du har fundet, viser sig at være en form for spor. Jeg vil tyde den her i det sikrede hus. I mellemtiden kan du prøve at se, om du kan finde flere spor. Jo flere jeg har, desto lettere vil det være at knække koden. Okay, den kode, man skal knække, det er en kode, som gør, at man kan... Hvad nu det hedder? Det er en kode, som, ja, som gør, at man kan få nogle specielle angreb. Og man skal have 30 af dem, og man kan finde dem ved at ligesom lytte sig frem til dem. En idé kunne være for eksempel at gå hen til indstillinger, og så... hvor skal jeg finde den? Der, musikken. Den skruer man bare helt ned, ikke? Og på den måde, så kan man kun høre lydeffekterne, og derfor kan man så kun... derfor kan man så kun høre, nu hedder de forskellige klingelyd, de flasker, der jeg laver. Der. Wow. Men jeg vil stoppe for nu, fordi at, jeg vil helst ikke vise jer, hvor alle de forskellige ting er henne. De kommer til at tage noget tid, før jeg finder dem. Så jeg vil bare lige sige peace, og jeg håber, at I vil se min video til næste gang. Og måske så kan det være, at jeg kommer med en eller anden person, som snakker med mig. Så jeg siger bare, vi ses og til næste gang. Hej hej. Ja, no.
Altså, åh, det er dejligt. Sige, når man kører sig. Det er sjovt.